vi här hoven, Anders? Eller går det? Ska jag köra den upp på land här? Helvedes idiot. Er den stor? Eller bare en lille gubbi? Jeg håber, jeg tager op. Ja, vi får se. Men han skulle egentlig have taget den ind på land der. Det er jo ikke... Men du kan jo godt lade den stå, altså. Det tror jeg ikke, jeg fik med. Nej. Ja. Åh, men der er lidt fight i det der. Voldsomt. Så den skulle holde på. Okay, klar. Ah, der kommer nu. Nej, men de kæmper godt. Nu kommer han op. Ja, det er. Nå, kommer han om på scenen. Så har du den. Har du bare. Nej. Oj, nu kører den om bag stenen. Oj. Sådan. Se. Ja. Hvad?